Jeg er ved at uddanne mig til smed. Jeg tænkte, at det kunne være spændende at komme ud og se, hvordan smedefirmaet det var. Så var jeg her en uge, og så skrev vi kontrakt under, og så har det kørt på skinner lige siden. Danlæser, de har rigtig god støtte for herovre. Alle medarbejderne hjælper. Altså, hvis man kommer med dem med et problem eller til et eller andet, man skal hjælpe med, så alle sammen de kommer og hjælper hver gang, man spørger om det. Så, jamen, jeg går op i, at produkterne bliver ordentligt. Altså, det er fremstillet på den rigtige måde. Altså, det er holdbart. Og jamen, med svedefag, der kan jeg godt lide, at du har tingene med hænderne. Altså, du bruger hænderne til at fremstille det færdige emne. Og du arbejder hver dag. Jeg kan se det færdige produkt.